Men Rich Mini er en lille tovejs satellitkommunikator, som gør, at vi kan sende beskeder hjem, uanset hvor vi er henne, og rent faktisk også modtage beskeder tilbage igen via satellit. Så, så det er ikke dit mobilabonnement, du belaster på det. Men du bruger din telefon? Jeg bruger faktisk min telefon med en lille app, der er til den. Og det gør, at, at jeg kan sende beskeder, ligesom jeg vil gøre normalt. Ja, du har faktisk været over Atlanterhavet og prøvet det. Jeg sejlede over i november, sejlede over Atlanten, og brugte den hver dag som vores kommunikation og livline hjem til. Og hvordan fungerer det? Det fungerer fuldstændig, som når du skriver en normal sms. Det ligger bare inde i appen i stedet for. Så jeg opretter en ny besked. Og så alle mine kontakter, de ligger også herinde, ligesom man kender det fra sin normale telefon. Og så skriver man simpelthen en besked. Man er dog begrænset af, at det kun er 160 karakterer, man kan lave. Men det er jo rigeligt til at give en besked, at man har det godt, eller vejret er godt, og vi har set nogle delfiner, eller hvad der nu er sket. Og hvad koster en Rich Mini så? Den koster 29,99. Og der kører nogle kampagner i øjeblikket ude af butikkerne, hvor de sætter den for 23,99. Og der skal man så tilkøbe et månedsabonnement. Og det starter ved 106 kroner faktisk for det mindste abonnement, og så op til omkring 600 kroner, alt efter hvor meget data og hvor meget man vil sende. Men hvis man tager den for krummet løsning, hvor du kan sende ubegrænset, hvad koster det så cirka? Så koster det 569 kroner for den store pakke for en måned. Og hvordan virker det så, at du er ude at sejle på et land? Jamen det fungerede super godt, og når jeg sender en besked hjem, så er det således, at dem derhjemme, kan du faktisk lige se her, de kan faktisk se på et kort, nøjagtigt hvor jeg befinder mig henne, og hvor langt jeg er, hvor stærkt jeg sejler, og det er live for det, jeg sender hjem. Der følger simpelthen kommer et link med på sms'en. Så det er, at man trykker på linket på sin telefon derhjemme, eller på sin computer, jamen, så kan man se nøjagtigt, hvor vi var henne. Så det er altså for folk, der sejler, ja, også i Vesterhavet vel? Altså. Det er alle steder. En anden ting, det var, når vi gik i land ude i Karibien, jamen, så havde jeg den bare med i rygsækken, og så kunne jeg stadigvæk sms ind på land, og uden at datavolume og bruge en masse penge på det. Men det kan også sagtens være folk, der er på en vandretur op på et fjeld. Den har jo også den her SOS-knap, man kan trykke på. Og det gør simpelthen, at man laver et nødopkald. Fordelen med den er tovejs, det er, at man så får et svar tilbage igen. At vi har rent faktisk modtaget dit SOS. Og så kan de spørge, er du okay? Så kan man skrive, at jeg har brækket et ben, jeg er ikke ved at dø, men jeg har brækket et ben, og vil gerne hentes. Men vejrudsigter kan I så også hente, kan jeg forstå? Ja, det er faktisk således, at man på InReach'en, og jeg har brugt det gennem min telefon, på selve kortet, kan gå ud og pege. Vi gjorde det, vi pegede dagen før, 100 sømil foran os. Det vil sige, så vidste vi næste morgen, der kom vi ind i det her område. Og så kunne jeg simpelthen hente en frisk vejrmelding derude til bølgehøjde, og hvor langt der var mellem bølgerne, og højtryk osv. osv. Og hvad koster det? Det koster ikke noget, hvis du har det store abonnement. Ellers betaler man per gang, man henter det. Så det var noget, I benyttede jer af? Hver eneste dag hentede vi vejrudsigter. Og så kunne vi jo sætte forskellige steder. Vi kunne også tage lidt nordligere og prøve at sætte et punkt og hive en vejrudsigt derfra.